Nørre Gymnasium den 1. august 2018 kører klokken 6.05 kører linje 201 mod Avedøre Holmen. Klokken 6.08 kører linje 166 mod Vandsbæk Station. Klokken 6.12 kører linje 201 mod Buddinge Station. Klokken 6.14 kører linje 166 mod Nordhavn Skudhavnsvej. Klokken 8. Klokken 8.01 kører linje. Klokken 8.21 kører linje 166 mod. Klokken 8.13 kører linje 201 mod Gladsaxe Trafikplads. Klokken 8.20 kører linje 201 mod Frihedens Station. Klokken 8.21 kører linje 166 mod Glostrup Station. Klokken 8.27 kører linje 166 mod Hellerup Station. Klokken 8.35 kører linje 201 mod Rødovre Station. Klokken 04.20 kører linje 166 mod Gladsaxe Trafikplads.